med gætte, hvad det er for en by, der er kendt for sillefiskeri. En by, der starter med N, har fire bogstaver, og som ligger syd for Aalborg. Det er ærligt. Hvorfor kommer du ind og afbryder mig? Jeg skulle lige til at læse op. Janis Joplin er blevet kaldt den største hvide bluessanger inden nogensinde. Vi tegner et musikalsk portræt af hende her på TV2 om en halv time. Her kan de først møde John Cleese og kompagni i Monty Pythons flyvende cirkus, der i aften blandt andet præsenterer den berygtede ungarske parlør.